Lasse. Du skal også synge med. Nej, jeg gider ikke. Kom nu, syng nu med, Lasse. Jeg har lavet en kage. I dag er det fars fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han synger sig en som han skrev sig. Fantastisk. Har du selv lavet den? Ja. Kom nu. Få sløsen ud. Sådan. Ja. Nå. Godt. Er der nogen, der skal noget at drikke? Hva? Ja. Må få en cola? Det er jo to. Skal du kagen, Lars? Ja, det skal jeg. Hvad med dig, Lars? Hvad skal du have dig? Jeg skal ikke noget. Så er der drinks til alle her. Ja. Det er min, den der. Jamen, skål. Og tillykke med jeres gamle far. Hvad laver du, Ken? En rummerkat. Nej, pas nu på, at rummerkatten ikke spiller nede i den. Kom, lad den her. Er du okay, Skjern? Du drikker da ikke cola normalt, gør du, Alfa? Nej. Det er kun ved specielle lejligheder. Hey, Lasse. Tror du, far kunne lide kagen? Det tror jeg nok. Tror du virkelig, han kunne lide kagen, eller tror du bare, han lød som om? Jamen, hvorfor skulle han ikke kunne lide kagen? Det ved jeg ikke. Godnat. Så godt. Hey. Hey. Hvad er du? Det er jo min fødselsdag i dag. Ja, så tænkte jeg om du havde lyst til at tage en lille drink sammen med mig. Hvad laver du? Drikker. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg kan virkelig godt lide dig. Du har bare fået lidt for mye at drikke, tror jeg. For at være helt ærlig, så er jeg lidt fuld. Men jeg kan virkelig, virkelig godt lide dig. Peter, jeg tycker, at du er jättesöt, men du ved. Du ved hvad? Jeg ved, du bor her alene, og der ikke kommer nogen at besøge. Hvad prøver du sige? Nej, det jeg mener, det er, jeg kan virkelig, virkelig godt lide dig. Peter, jeg tycker, at du er en jättesöt. Og jeg tror, at hvis vi gav det her en chance, ikke? Altså, hvad har du mistet? Peter, du er en... Jamen, prøv at høre, det ville være så fantastisk, hvis vi to kunne finde ud af et eller andet. Eller... Sluta med det. Nej, men jeg mener... Du Peter, kan jeg er ikke interesseret. Jeg er ledsen, men jeg er ikke interesseret. Jeg tror, at det er bedst at sige godnat.
Far? Lars! Hvad laver du? Jeg skal med dig! Skal I for helvede! Forsvind! Lars! Har du set Lars? Nej, eller jo, faktisk. Hvad laver du? Lasse, du er ikke fuld, vel? Lasse, hvor meget har du drukket? Jeg ved det ikke. Så, bare rolig. Jeg skal altså tisse. Men du må altså vente lidt, ikke? Far. Okay, altså hvis du skal tisse, må du tisse ind i brugskabinen, ikke? Så kom. Ja. Rolig. Der var ellers en, der fik bakket lidt i går, hva'? Lars, jeg... Hvad er der galt med ham? Ikke noget. Hvad fanden laver du? Gå ud! Gå ud! Vi laver pandekager. Gå ud! Nå, er du superhelt eller noget? Nå, det var noget meget sjovt. Hvad var det for en superhelt, du legede? Ingen. Jeg legede ikke, jeg var nogen. Nå. Hvad lavede du så? Hvad? Jeg så en ret ved sig selv. Hvad er den her dår, du sidder og siger? Da jeg gik ned på værelset for at hente ham, så stod han med bukserne ned og ragede på sig tak, selv. Tak, det er fint. Men det gjorde han. Han stod også og slog sig selv. Ja, prøv lige at høre her. Sådan skal du ikke tale om din bror lige nu, vel? Gjorde du ikke, Lars? Hold din kæft. Jamen, det gjorde du. Altså, Lasse, jeg er helt sikker på, at der ikke var nogen her, der slog på sig selv. Fint, så lad være med at tro. Jeg gjorde det. Se selv. Hvad? Lars, hvad var det, du... Hvad var det, du gjorde? Lars, vil du ikke... Lars! Han er så underlig. Hold nu din kæft! Nej, jeg prøver bare at hjælpe.